Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg har syet sådan en lille frakke her til et barn, og det er syet i sådan noget fint teddybjergstof. Da jeg skulle lægge den op, så synes jeg, det var utrolig synd at sy en stikning tværs igennem, så jeg har simpelthen lavet usynlig oplægning. Og usynlig oplægning, det er rimelig enkelt, når stoffet er til det, og giver bare nogle gode effekter, hvor man undgår stikningerne. Det kan for eksempel også være som her i sådan et super flot stykke stof, hvor det også bare vil være rigtig synd at have en stikning tværs herned forneden. Så usynlig oplægning, det kan langt de fleste symaskiner, og nu skal I se hvordan. Hvis jeg for eksempel skulle lægge op i sådan en fin uld, det er vævet stof og en lille smule løs vævet. Når der er lidt løs vævning, så har man muligheden for at få sin usynlige oplægning helt usynlig. Det jeg vil forberede, det er, hvis jeg har min nederste kant her, så vil jeg kanten her det med en overlock. Og så vil jeg lige stryge min søm op, så jeg ligesom har en markering af sømmens bredde. Så her stryger jeg den op lige med 3 cm, som er det sømmerum, jeg skal lægge til forneden. Og det er så jeg lige får lavet mig en fold her nede i bunden, som jeg skal styre lidt efter. Man kunne også i nogle materialer bruge et sømfix eller et stretchfix T30 til at stryge sin søm op, hvis man vil have ekstra hold på den. Så nu har jeg min fold tydeligt angivet. Den knækker lige der, hvor den skal bukkes omkring. Og så skal jeg så have monteret min trykfod. Her sidder jeg ved en Pfaff Expression 720, og det er trykfod nummer 3, vi skal have fat i. Den her trykfod, den har ligget i Pfaff-maskinerne i nok 50 år, så har du en gammel 1071, så har du også den her trykfod. Hvis du sidder med Husqvarnas maskiner, så skal du have fat i D-trykfoden, det er også den, man bruger til usynlig oplægning. Her på Pfaffen, der justerer man den røde skrue frem og tilbage, alt efter hvor tyk stoffet er. Så det kan jeg vurdere, når jeg sætter stoffet ind i maskinen. Og så skal jeg lige have valgt usynlig oplægning. Og det er den her, der har lige ud sting og et zigzag sting til venstre. Så der ligger en række lige ud sting, og så et ordentligt spring over til venstre her. Og det er det spring der er vigtigt. Det er det der sting, der skal have fat i folden, så stoffet bliver lagt op usynligt. Så her har jeg min vrangside, og jeg har min søm presset op. Nu skal jeg så folde lidt tilbage, så jeg folder stoffet sådan, at jeg får cirka en centimeter af mit ombuk synligt. Og det skal jeg så dreje ind i maskinen. Så jeg får altså denne her lille fold, min pressede kant og ombukket. Og det er så her, vi skal køre vores søm. Og det sting, der hopper ud til venstre, det skal lige have fat i stoffolden her. Og det er der, jeg skal bruge min røde skrue, fordi den røde skrue, den skal køre op ad folden. Men kun så langt over, så det spring, der kommer over, det lille zigzag-sting kommer over, lige får fat i stoffolden. Og det er her, man har brug for at justere frem og tilbage på skruen, for tykkelsen af stoffet er meget afgørende her. Så jeg kan se nu her, når min nål går ned her, at den skal have fat i folden, ellers får jeg ikke noget lagt op. Men den må heller ikke have for meget fat i folden, fordi så får jeg et tydeligt sting inde på retsiden. Og jeg kan mærke, kommer stenet over til venstre her. Den får lige præcis fat i folden. Så jeg lægger folden op ad den røde skrue her, og så kører sømmen nede på oplægget her. Og det jeg kan mærke her, det er, at jeg har min pressede kant. Så der ligger mit stof pænt foldet efter. Og så skal jeg have cirka en centimeter fri her til at køre. Så har været så frække at sy med en mørkeblå tråd, og det er simpelthen for, at I kan se, hvad der sker. Hvis jeg har syet med en matchende trådfarve, så bliver det fuldstændig usynligt.
vigtigt at trække stoffet bagud af trykfod nummer 3 her. Og vi kan se, at vi har stingene her, de har fat i folden. Det lille V-sting her, det skal lige have fat i folden. Og når jeg nu folder op her, jamen så selvom det er med mørkeblå tråd, man kan lige ane her inde i bunden en lille bitte blå prik. Men her det med matchende tråd, så har vi altså en fuldstændig usynlig oplægning her. Og sømmen hænger godt fast. Den render ingen steder. Hvis I har et stykke stof, som travler rigtig meget, det her det er sådan meget løs vævet uld, det kunne også være en grov vævet hør for eksempel, jamen så kunne det egentlig være rart at få travlekanten gemt ekstra væk. Det kan også være, at man ikke er i besiddelse af en overlocker, så man ligesom kan lave en fin afsluttet kant inden. Så vil jeg lige forberede med, det her er min vrangside, at jeg stryger sømmen bare en centimeter her. Sådan der. Og så laver jeg den oplægning, jeg har lagt til. Så nu kan I se, nu er sømmerummet bukket ind i oplægningen. Og så har jeg altså muligheden for at få skjult min travlekant. Så det her er på vrangsiden, og nu folder jeg tilbage. Og så bruger jeg den samme søm her. Så her er sømmerummet bukket den ekstra gang og bliver puttet ind under folden. Og bare lige for sjov info vil jeg fortælle jer, når vi filmer her, så sidder jeg nogle gange og siger noget, jeg ikke kan se, fordi kameraet er foran min synsvinkel. Så jeg håber, I kan se, at det bliver pænt. Så her bliver travlerne altså gemt ind under folden. Vi ser lige, om jeg har ramt, og ellers kan man justere frem og tilbage på den røde skrue her. Så jeg har fat i folden hele vejen hen. Travlerne de er gemt væk, og det vil sige, at når jeg nu folder sømmen tilbage, så er alle mine travler væk og puttet ind. Og sørme om ikke, vi har meget tæt på en helt usynlig, selvom der nu er hvid sytråd i her. Så det var lige et ekstra fif til at få travlerne gemt væk. Så er usynlig oplægning i en udgave mere, og det er til elastisk stof. De andre ting, vi har fat i, har været vævet stof. De to makker ligger her ved siden af hinanden, den vi har syet med nu var med ligesting, og så er der en med zigzag, og det betyder, at så bliver den usynlige oplægning mere elastisk. Og det er simpelthen den, man bruger her, det er en bomuldsflis. Samme teknik, fold sømmen op. Og så kører der simpelthen en zigzag nu, så sømmen ikke bliver hæmmet af. Og vi skal lige have den her justeret. Så der får vi en tydelig zigzag imellem, så den ikke kommer til at hæmme elasticiteten i oplægningen. Sømmen følger simpelthen med elasticiteten. Og igen her med hvid sytråd, vi har en fin usynlig oplægning. Så usynlig oplægning, det ligger i ordet, at man bruger det til at lægge op med. Men for eksempel, så har jeg også brugt den, når jeg syr sådan en jakke med belægning her, uden for. Jamen så ved I godt, at den her belægning, den kan stå og blafre og arbejde. Og her har jeg simpelthen brugt den usynlige oplægning langs med belægningen. Vi kan se, at sømmen den ligger her i kanten. Og det vil sige, at den har fint fat herinde. Og så har jeg styr på en belægning, der ikke vil blafre i min jakke her udenfor. Så den der usynlige oplægning, den gode gamle søm, som har været på maskinerne i mange, mange år, den skal I have gang i. Rigtig god fornøjelse.